Hej alle sammen, velkommen til den video. I dag der skal vi spille på min PS4. Men I må undskylde, fordi jeg har ikke sådan et, så man kan gøre det livestream eller sådan noget der. Det kan jeg ikke endnu, men jeg glæder mig til at kan. Så vi ses derinde. Hej. Så lige ændret reglerne. Hver gang jeg dør i Black Ops, så skal jeg taste sådan en her. Lige pludselig. Ja, jeg har også min telefon. Så ja, lad os bare komme derind. Ja, vi må derinde. Så går vi i gang. Let's go. Jeg er en bil, jeg har nu, men jeg skal nok have det også senere. Ja, på et eller andet tidspunkt. Og der er fucking dårlige, men der er en. Der er nogle gode. Nu er der med Journey Games, skal vi se. Sådan noget, jeg spiller sådan noget Search and Destroy i Black Ops, og hver gang jeg dør, så skal jeg sådan en, som sådan en her, eller sådan en her, eller sådan en. Så nu er jeg i gang. Let's go. Jeg tror, jeg slet ikke dø. Nej, jeg døde! Nej, hvor dårligt. Okay, så skal jeg hejse den her. Nu, så spinner jeg på. Så vi skal se. Hold næk eller smørpopcorn. Det var virkelig godt. Jeg har lige brækket mig. Fy for helvede. Jeg er klar. Jeg har lige fucking brækket mig i min skraldespand. Fuck det. Fuck det er slemt, mand. Hvor er det slemt. Ej, det er slemt. Fy for helvede. Det smager så ikke godt. I kan høre det. Vi tabte runden, fordi jeg er fucking døde. Jeg prøver at være legende. St. Newtown. Ja. Ej, det plejer faktisk. Det plejer at være god. Oh shit. Det skal vi lige have set. Jeg plantede bomben. Bombe. No. Jeg døde ikke. Det var den sidste kill. I skal se, det var sidste kill. Fuck, det så ikke. Bare lige headshot. Nice. Det kan godt være, det bliver en lang video. Men skal se. Går bare op i det med det Black Ops. Nogle gange kommer der gaming. Nogle gange kommer der øverst. Nogle gange kommer der beta. Okay, nogle gange kommer der specials. Nogle gange kommer der chill challenge. Sådan noget. Det skal jeg få lavet. Jeg lavede faktisk ikke med Andreas, men den går jeg ikke lige op. Så jeg kommer med. No shit, jeg blev... Nej. Jeg havde glemt, at jeg skulle tage en bil. Nej, det ved jeg. Nu skal jeg tage en bil. Jeg ved ikke.
Spænd. Den ender. Jeg har ikke nogen bræk desværre, eller skulle jeg have taget en. Igen. Bussemand. Og jeg har sygt mange med bussemand. Det er helt sindssygt. Jeg hader det. Det er for helvede. Jeg havde nok spist, hvis det nok var den gode. Det er for helvede. Ej. Dammit. Er der ingen? Fy for helvede. Hallo. Shit, slet. Den er god. Hvad er god? Jeg ved ikke igen, når det er mig, der lader sidste måske kraft. Sygt var underligt. Så var det ikke meget, at tage en bilbus lige. Og det fordi jeg ikke lige sagde, at men nu er jeg igen. Og vi fører faktisk det er faktisk rigtig vildt. Join 7 gaming. Nej, jeg vil lade det der kill. Nej, jeg døde. Men jeg fik mange. Så jeg fik noget at få et kill. Fedt. Du se mig. Jeg skal slet. Hvad får vi? Tutti frutti eller stinkende sour, så det er okay. Lige nok, jeg har en tilbage. Høj. Det er virkelig den gode. Vi vandt. Det er ulækkert. Jeg siger, det var alt det for i dag. Hej. Like, subscribe. Og nogle spørgsmål til beskrivelsen, så vil jeg overveje at lave det til min næste video. Hej hej.